Jeg vil få den her mønt til at forsvinde. Så det gør jeg lige. Jeg skal nok vise jer, hvordan man gør bagefter. Jeg skal lige finde en på kamera og... Okay. Man kan sætte den på hvilken som helst finger, man vil. Ja, det kan vel det meget. Men man kan også sætte den sådan der. Ja. Så tager man, som man skal til at knipse. Og man knipser den faktisk ind. Så tager man den her. Så rammer den mønten. Og så rører det ind i armen. Det er meget nemt. Så, det var det. Og så kan man jo få trække hånden ned, så rører den ud fra ærmen. Og så kan du tage den ud af øret. Hvis det nu er det du vil. Ja. Vel.